Afrika. Afrika har modtaget økonomisk støtte siden 2. verdenskrig. Gennem tiden er der sendt mere end $4 billioner afsted til Afrika. Det har igennem tiden affødt rigtig mange projekter. Nogle har været succesfulde, andre ikke. Forbedringer er sket, men en stor del af Afrika står stadigvæk over for store udfordringer såsom AIDS, malaria, hungersnød, fattigdom, vandmangel, korruption og dårlige handelsbetingelser med resten af verden. Afrika er fastlåst i denne situation og mangler muligheder. Hvis Afrika for alvor skal udvikle sig, er der brug for at tænke nyt. Vi skal fremover sikre, at den enkelte afrikaner får et økonomisk grundlag til at sørge for sig selv. I Social Food har vi som formål at iværksætte Afrika ud af fattigdom. Afrika er i dag en kopi af det gamle Danmark, med få rige og mange fattige, og begrænset adgang til jord, kredit og produktionsmidler. I 1880'erne opstod der noget ganske særligt i Danmark: andelsbevægelsen. Ved at stå sammen fik bønderne bedre afsætningsmuligheder og større andel i overskuddet. Det gav dem muligheder. Vores mission er at give Afrika direkte afsætningsmuligheder på vestlige markeder. Ved at fjerne den lange række af salgsled kan vi sikre bønderne en ordentlig fortjeneste og samtidig sikre forbrugerne kvalitetsprodukter til ordentlige priser. Vi gentænker udviklingen af Afrika og engagerer os aktivt i hele værdikæden, fra bønder i Afrika til butikker i Danmark. Vi kalder det socialt iværksætteri. Vi investerer overskuddet fra vores butikker enten i flere butikker i Danmark, så vi kan købe flere varer fra Afrika, eller i bønderne i Afrika. Dermed giver vi bønderne mulighed for at købe ekstra jord, flere dyr og maskiner, så de kan producere flere varer. De kan også vælge at sende deres børn i skole, købe myggenet eller få gravet en brønd til rent vand. Social Food iværksætter Afrika nedefra og sikrer afrikanerne deres egen indkomst. I dag og i fremtiden. Jo mere du køber, jo mere er du med til at udvikle Afrika.